Det du ikke er god til? At blive fotograferet. Ja, nu skal du jo smalfilmes jo. Og jeg lukker altid øjnene. Smalfilm, det kan jeg ikke være der. Jeg har taget over. Hvor gammel er det, du bliver i dag? 85. 85. Hold da op. Du ligner en på 75. Tusind tak. Og du har brillerne på. Ja, og jeg har brillerne på. De var ikke blevet Det er meget sødt af dig. Hvad skal I lave? Hvad skal I lave noget i dag? Ja, vi skal op i Greving Bakker Ja. og holde fødselsdag. Nadia og Henning holder fødselsdag. Og en pigeklub, som vi har været 35 år er det. Mere, ja det tror jeg. 35-40 år, jeg kan ikke engang huske det. Der skal vi, og deres mænd kommer også. Ej, så vi bliver 12. Ja. Og så holder vi ellers fødselsdagen i mange forskellige. Jeg regner også med, at jeg får vejen til. Men det bliver jeg nødt til at vente lidt, ikke? Ja. Og Preben kan ikke tage så mange mennesker på en gang. Så vi har lige været i Sverige, men jeg stod ikke på ski. Og jeg tog ikke, for Preben er afhængig af mig. Ja. Så jeg tog ikke tage den chance, selvom det kriblede. Og jeg kunne have lånt mit oldebarns støvler og ski. Ja. Jeg tænkte engang, hun bruger samme nummer som mig. Ja, det er fantastisk. Det er lidt mærkeligt. Ja. Okay. Ja, okay. Skal du ikke snakke? Men ville du, hvis det ikke lige var af hensyn til Preben, ville du så tåre at stå på ski? Ja, det gjorde jeg godt. Det kan godt være, at jeg ikke tager den sorte, men, og heller ikke den røde. Så kunne jeg blive på babyvagn. Ja. Og ved du hvad? Så kunne det være det sjovt. Ja. Så kunne man da sagtens få nogle dejlige ture. Men altså, det gjorde jeg ikke. Nej. Og jeg havde taget langrensstøvler med, men dem lå jeg stå for. Ved du hvad, jeg gad sgu ikke at køre ud på langrend alene. Nej, det er kedeligt. Nej, altså. Ja. Hvor var det i Sverige, I var? Det var oppe i Sælen, og der har vi været før. Ja. Og så havde vi 5 hver, altså det er små huse, ikke? Det er sådan bygget og der var et par gode stole, hvor Preben var, altså, hvor man kunne ikke gå i det terræn. Det er klart, han klarede turen derop og tilbage igen, helt fint. Ja, det var hårdt for ham op, men det gik bedre hjem. Okay. Sådan, for der holdt vi nogle flere pauser. Så tog vi bare den tid, og så er der handicaptoiletter hele vejen. Det er altså dejligt, så jeg kunne gå med ind, ikke? Ja. Så jeg kunne hjælpe og sådan noget, så det var godt. Ja, rigtig godt. Så det var dejligt. Det er godt, Preben har dig. Ja. Ja, det er det. Det er også, og derfor så er jeg også nødt til at passe på mig selv. Ja, selvfølgelig. Men jeg har forberedt på Preben, fordi jeg er jo ældst, og han har altid lovet at skulle overleve mig. Ja, han godt kan klare at komme på plejehjem. Han ved godt, at han er nødt til, hvis jeg pludselig står af. Ikke? Ja. Fordi jeg har jo det der med mit hjerteflimmer, og det skaber sådan lidt en gang imellem. Ikke? Ja. Men det er mere, når jeg bliver nervøs. Men hvorfor skulle jeg være nervøs? Vi kan jo ikke... Nej, se en flot have. Hold da op. Ej, Kaj, det holder du pænt. Du har lige slået den i går. Ja, i går, ja. Ej, den er flot. Jamen, jeg fryder mig også over. Og jeg fryder mig den over, at den ikke er så stor, som jeg er. Ja. Men jeg får jo et kig. Det er jo ikke nogen arbejde for mig at gå i haven. Nej. Men jeg kan godt mærke, det er skide irriterende. Man kan sgu godt mærke, at det vil man ikke være ved. Nej, sådan er det. Men du holder dig godt. Tusind tak. Ja. Men jeg bliver forskrækket hver gang, jeg ser mig selv i spejlet og tænker, fanden er det? Men altså sådan er det jo, ved du hvad, vi skal jo være glade for livet, og der er jo ikke nogen alternativer. Så vi er nødt til at få det bedste ud af det. Ja, vi lever kun en gang. Ja, sådan er det. Så. Fik du slået Rigmors blæreredsstig i går? Ja, den fik en tur. Ja, det har jeg set. Tusind tak. Det er rigtig dejligt. Jamen, vi må også se. Jeg ved ikke, hvornår det bliver. For vi kommer først hjem der på søndag eftermiddag. Ja. Og min søster ringede lige, og hun sender nogle blomster, som kommer i morgen. No. Men vi har lovet at tage den med. Ja, det vil være ærgerligt. Og der står en stor, flot buket derovre. Den er jeg sat udenfor. Jeg kan ikke tage den med. Nej. Og Nadia, hun har... Jeg vil heller ikke... Fordi hun har gået flere, og hun har også arrangeret med det hele. Så jeg glæder mig
Og så slapper jeg af. Ja. Jeg håber. Men hvis du skulle holde noget på vejen, så må du bare sige, at du skal have hjælp. Ja, men Bente, hun er så sød, hun vil hjælpe mig. Okay. Og så bliver det bare til en gang champagne og noget ost. Og så. Vi finder ud af det. Ikke? Og måske kan vi sidde i haven. Ja. Jeg håber det er. Ja, det er fantastisk. Nu bliver du filmet, så nu bliver du hængt op på det jo. Det lyder dejligt, ja, men ved du hvad? Jeg sagde det jo også til... ledningen. Ja, jeg sagde det jo også til det der. Jeg har glemt at sætte en ledning i, det er rigtigt. Ja. Ej! Der er slet ikke noget. Ved du hvad? Det er bare mig i en nødskal. Den er filmet, jeg tror ikke, den har optaget noget. Nej, ved du hvad? Skidt være med det. Prøv at stoppe for det. Altså. Prøv lige at stoppe.